Alex? Alex? Hvad? Nej, det var ikke. Rulle. Det er bare mig. Havde du meget ved, eller hvad? Nej. Er du helt okay? Jeg har allerede hækket. Alex? Jeg vil være rig. Rig, hvad mener du sådan? Jeg vil rig. Jeg vil også spille casino. Alex! Kom op! Her. Så nu giver mine ting. Nej, jeg skal ikke have dine ting. Hvad mener du med at blive rig? Jeg vil spille casino. Jamen, vil du spille casino? Ja, jeg vil være millionær. Alex. Jeg vil videre herfra. Jeg gider ikke være i spillet. Men vi har ikke råd til casino. Jo, vi har. Kom. Jeg har kun 560. Alle har råd til casino. Hey, altså du er simpelthen bare så irriterende. Hvorfor er det? Fordi vi ikke har råd. Jeg gider ikke spille penge, så kan vi ikke købe vores celler igen. Vi har lige fået en celle, altså. Og så vil du spille ned og spille casino. Ja, kom. Du waster. Vi kan jo vinde så mange penge på det. Du er jo totalt ludoman. Nej. Jo. Han droppede sukker. Jeg fik begge to. 250 for en iron bullet. Altså ikke råd til noget af det her. 500 for guld. 750 for diamond. Jeg har kun 120. Jeg har kun... Nå. Hvordan det? Jeg har 576. Okay, jeg har købt 2 celler. Har du købt 2 celler? Ja, det Så kunne man kunne have... Så kunne man kunne have en. Du sagde jo, at jeg også skulle købe den anden. Ja. Okay. Ja. Det skulle jeg aldrig have gjort. Men hvad vil du ellers lave, så hvis vi ikke har råd til at spille casino? Jeg tænker, men hvordan kan vi tjene penge? Jeg kan ikke klare at mine. Det er alt for hårdt lige nu. Jamen, det ved jeg. Så vi bare gå tilbage i cellen, og så få en meget lang søvn. Til i morgen. Lad os gøre det. Jeg er virkelig træt. Enig. Jeg glæder mig også bare til. Hvis inspektøren bare kunne skaffe os nogle senge eller sådan. Ej, jeg magter ikke at slås. Det vil gøre det. Det er jo klart, altså der er nogen... Shit, der er en Iron Guy løb tilbage. Løb! Det var ikke det her nu. Altså, Run, jeg er Forrest. så træt. Også de der dårlige vagter. Helt vildt, det står med ryggen til. Øj! Lad os se, om vi kan clean noget her. Jeg kan ikke nå dig, så jeg kan booste. Nej. Nej, jeg kan høre et eller andet. Lad os lige farme. Det er hvad jeg skal til et møde. Jeg tror altså bare, jeg vil sove nu. Ja. Godnat. Ja, godnat. Jeg tror, det er en ny dag. Alex? Alex! Er det en ny dag? Ja. Dag 4 eller hvad 5? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, det er 4. Men Okay. tiden går så langsomt. Victor! Hvad? Ved du, hvor black market er? Nej. Fordi vi kan jo sælge det i kisterne. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Hvad med, hvis vi finder black market? Hvad vil du sige om det? Lad os gøre det. Kom. Yes. Okay. Alex. 10 hours later dog.
Ja, vi fandt det. Endelig. Ja. Åh. Sorry. Jeg er helt udmattet. Skal du have noget brød, når ham der går? Ja. Nej, pas på, der kommer en. Ja, jeg gør det ikke. Jerngear. Han er badads. Hvad? Han er badads. Hvad betyder det? Badass. Nej. Det betyder lige sådan en dårlig røv, ikke? Haha, du er bøsse. Ja. Og hvad kigger du så på en snumse? Fordi du selv... Er de der 2 tvillinger? Jeg synes, der er mange, der ligner den der. Nu kan du måske droppe. Ja, hurtigt. Ja. Og Okay, jeg er klar. 3, 2, 1. 1. Spam. Yes. Det gav gode penge, det der. Nu er jeg helt oppe på 2.000 noget. Der kommer mange. Jeg er på 1.650 nu. What? Jeg går lige. Ja. Jeg er helt fuld. Ja, den her er næsten også helt fuld. Bare pas på afgrøderne, så de ikke går i stykker. Jeg tror, du fik alt. Yes. Mit weed også. Ja, jeg tror også. Hvor meget fik du egentlig? 16. Ja, du fik også mit. Bravo, bravissimo. Ej. Så fik du 6 ud af 8. Eller ikke mit, men altså, jeg farmer, hvis du forstår. Ja. Hvad skal vi nu? Når vi har tjent penge. Jeg synes, vi skal gå ned med det her i morgen. Ja, eller måske om en uge, sådan, så når vi har tjent flere penge, tænker jeg, så det ikke bare er lidt ad gangen. Det er bare meget risikabelt at gå derned. Nå, ja, men vi kan bare selv så gå derned 4 gange med små stykker. Nå, men jeg tror, jeg skal tage afhøring nu. Ja, okay. Vi ses. Ønsk mig her. Hej. Hej, hej, hej. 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 Ja. Godmorgen. Han er stadig ikke kommet hjem. Der er gået... Altså... Det er anden dag, hvor han ikke er her nu. Det er anden dag nu, hvor han ikke er her. Jeg ved ikke helt hvorfor. Hans afhøring må have gået meget langt ud, eller så er han blevet sat i noget isolation, til han vil tale om det, eller et eller andet. Det kan være, han ikke vil tale særlig meget om det. Og jeg savner ham bare. Og ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre om ham. Jeg har ikke rigtig noget at lave herinde. Jeg keder mig bare ekstremt meget. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil gå lidt ned og skaffe noget sukker, og så gå og sælge det, og så går mine bagefter måske. Jeg mangler 2 stykker. Jeg er færdig. Jeg er simpelthen færdig. Jeg har fået 6 stik sukker ud af det her. Nu skal jeg over. Skal jeg have solgt det her. Og så skal jeg altså bare hjem og kigge i cellen, om Alex er kommet. Det håber jeg virkelig. Og jeg har stadig ikke helt fundet ud af, om det er helt lovligt at gå ned og gøre det der med sukkeren. Så jeg tror lige, jeg holder mig lav. Ja, jeg tror lige, at jeg var lidt af med at vise det i hvert fald. Okay, så køber vi lidt mad. Jeg tror lige, vi køber 2 mere. Sådan der. Og nu kan jeg ikke vente mere. Nu må jeg se, om Alex er kommet. Hvis han ikke er kommet, så tager jeg en jernpickaxe, og så går jeg ned og miner lidt.
Kom nu. Please sig det. Hele 5. dag, der stod jeg faktisk bare dernede, og i vores celle, og så bare, ja, der stod jeg bare og håbede på, at Alex ville komme hjem. Men det kan jeg ikke længere. Jeg skal bare lige ud og tjene nogle penge, nu kan jeg mærke. Så, ja. Han er her ikke. Alex. Hvad er der sket med ham? Jeg ved det ikke. Jeg håber virkelig, at han kommer tilbage nu. Jeg fik ham. Hvad skal der mest? Okay, det gør det svært. Okay. Nej. Sådan der. Prøv lige der. Okay. Så er det bare i gang med min. Men jeg er simpelthen så træt. Dyrepasser. Hvad er det herinde? Der kan man købe dyr. Babygris, babyfår, babyko og kattekilling. Så kan man købe en flagermus, en zombie. Det kan man ikke købe længere. Alt det der kan man ikke købe længere. Nå. Men jeg kommer lige tilbage, når jeg har samlet lidt flere ressourcer. Jeg er nået over i shoppen. Så, ja, nu får jeg lige solgt de her ting. Sådan der. Kom. Jeg tror bare, jeg vil gå hjem i cellen og så lige få lidt søvn. Jeg skal nok lige spise noget mad, inden jeg går i seng, så jeg lige får lidt blod og tørrer det hele. Jeg håber virkelig, at Alex han kommer hjem en af de andre dage. Ja. Forhåbentlig i morgen.